Nå, Mikkel, er du spændt på, hvor vi skal hen? Mega. Jeg har fundet det fedeste sted. Og vi skal faktisk ikke køre ret langt. Vi skal ikke engang ud af Frederikshavn. Seriøst? Ja. Så lad os køre. Åh, jeg er spændt, Nicolai. Det kan jeg godt forstå. Det er ligesom juleaften, man skal åbne. Det er et sted, du kender rigtig godt. Mere vil jeg ikke sige. Hvad fanden er det? Kan du se den bygning, der er lige her på min venstre side, Mikkel? Mm. Hvad er det for en bygning? Det er Ørnevejens skole. Det er nemlig vores gamle skole. Lige præcis. Det er vores gamle folkere. Det er det. Det er jo faktisk der, vores venskab det startede i sin tid. Lige præcis. Og nu skal vi ind og undersøge, om det spøger her. Det er fedt, Nicolai. Det er en fed en, du har fundet her. Det er mega fedt. Og den er helt tom og helt forladt. Og jeg kan se, Erik han er kommet herover, så lad os komme ind og snakke med ham. Det er nice. Og der er nogle gode ghost stories herfra. Der er i hvert fald et par stykker. Ja. Hvornår bliver Ørnevejens skole bygget? Det gør den i 1915, og den gør det i anledning af selvfølgelig, at byen mangler en ny, stor, moderne skole, hvor at man kan uddanne nogle dygtige mennesker til den der industrialisering, som var i gang på det der tidspunkt. Der var faktisk kun Ørnevejens skole, og så var der Fladstrandsgade skole på det tidspunkt. Og hvis man ser lidt sådan på de her mennesker, som var derude, ikke? Altså, jamen, så var der en kæmpe stor forskel imellem det at bo i Bangsbo Strand, altså det gamle landsogn, og så i Frederikshavn købstad. Dem ude i landsognene, jamen, de skulle selv betale for en stor del af deres skolegang. I Frederikshavn, der havde man fri grundskole og fri mellemskole, mens man i Bangsbo Strand, der måtte man betale for mellemskolen, og lige sådan så noget som tandpleje og sådan noget. Det var også noget, man selv måtte sørge for. Men okay, nu snakker vi 1915. Det er jo ikke, altså, det er jo ikke moderne skole. Det er det ikke, nej. Altså for det første, jamen, så var det jo noget med, at når man mødte om morgenen, og det var til tiden, så mødtes alle børnene ud i gården, og der var der sådan en plade, der var gravet ned i betonen, og derpå der stod der så klassens nummer. Og så skulle man så stille op der, når klokken ringede, så stillede man op på en lang række, og så kom læreren ned og hentede en, og så gik man op i klasserne. Okay, men hvis vi snakker 1915, så har det også været en hård tid at gå i skole her. Jamen det har det jo, fordi det var jo sådan, at børnene jo også, de havde jo også arbejde, når de kom hjem. Og en af de ting, jeg også kan huske her fra skolen, da jeg gik her, det var, når vi skulle i bad, før eller efter vi har været til gymnastik, det var, at vi fik altid at vide, at der var en lille pige, der gik igen dernede. Jeg ved ikke, hvem den pige er, Nej. Men vi fik altid at vide, at vi skulle passe på den lille pige, når vi gik i bad. Ja, og jeg kan huske, at der var noget med, at der skulle være en lærerinde på de øverste etager heroppe. Vi var så bange for at gå op på biblioteket, som lå oppe på toppen, fordi at det var der, den der gamle, onde lærerinde, hun skulle gå i det område op på loftet. Tror du, hun går med spanskrøret og klar til at give pryl til dem? Det er det, jeg tænker ikke også. Hun går bare klar. Vi kunne nok trænge til en, tænker jeg. Men samtidig med, så er det jo også en kæmpe bygning, der har stået her i over 100 år. Ikke? Også, ikke? Der er jo ingen, der har en anelse om. Der er aldrig blevet undersøgt her. Der har altid været liv og børn på gangene. Nu står det tomt. Skal vi ikke bare få slukket lyserne? Det synes jeg. Det bliver nøjere end det her. Et fedt sted, du har fundet. Og det er også sådan lidt hyggeligt, fordi man har været her som barn. Man kender det ud og ind som sin egen bukse. Lige præcis. Så er vi i gang. Loftet på Ørnevejens skole. Det bliver fedt det her, Mikkel. Det bliver i hvert fald nøjeren. Det er det sygeste loft, det her, folkens. Altså, det er så svært at forklare jer, hvor klamt og stort det her gigantloft er. Det bjælker overalt, og så er det kæmpestort. Lange gange nedad. Og det var lige præcis derfor, jeg valgte det her sted, Mikkel. Det er fedt sted. Ja. Der er mange følelser. Der er mange følelser forbundet med det her sted. Det er der. Glade følelser og nederen følelser. Det er jo det, der er det fede ved det, det er, at vi begge to selv har gået her på skolen og har hørt de her historier, blandt andet om den her lærerinde, der skulle gå igen heroppe på loftet og på de gange lige nedenunder os. Så hvis der er nogen her, så gør vi jer ikke noget.
Vi er kun kommet for at dokumentere, om det er rigtigt, at den her lærerinde skulle gå igen her på Ørnevejens skole. Så hvis den lærerinde er her, så lav en lyd. Skal bare have et navn? Det er der ikke. Fru lærer! Er der en lærerinde heroppe? Er der nogen til stede heroppe på loftet sammen med os? Hvis der er nogen børn, lærere til stede, så prøv at bank eller stampe i gulvet sådan her. Det ryster helt. Det kunne jeg godt mærke. Vi prøver at gå lidt ned her. Så prøver jeg at gå den anden vej. Hvad? Ja. Hvad er sin vej? Ja. Går jeg herned, så går du den anden vej. Det var ikke meningen. Der fløj et eller andet hen forbi der. Ej, jeg skal ikke være heroppe så. Der var et eller andet. Der fløj noget forbi, det er rigtigt. Hvorhen? Hvor skal jeg pege? Herover. Jeg kunne se en orb. Okay, der så jeg skygge der. Over ved de der reoler. Gør det igen. Gør det igen. Jeg prøver lige at tage EMF-måleren. Hvis der er nogen herinde, så kom over til mig. Og gå mod det her lille grønne lys, der er foran mig. Nu skal I holde øje. Gå mod det grønne lys og brug min og den her bokses energi til at manifestere dig. Og få lyset til at blinke. Det orber herovre. Jamen, det så sygt ud, fordi det var herovre ved trappen. Hvad er det, der ligger her? Ligger et eller andet bog her? Jeg får kuldegysninger. Mikkel, jeg har fundet en bog. Hvad? Jeg har fundet en bog. Der står der 3. B 1954-55. Det er nice! Det er nice! Og det er herovre, det der... Det lys, det kom, og skyggen. Ej, den er helt støde. Prøv at se. Man kan se, der står 4. B der. Og så kan man se, det er noget helt vildt gammel skrift. Jeg kan ikke se noget med den kamera her. Det kan jeg godt. Men jeg kan ikke læse de der gamle krav til her. Er det her lærerindens gamle protokol? Jeg prøver lige at lægge EMF-måleren ovenpå. Er det her din gamle protokol? Hørte du det? Ja. Igen? Der blinker den! Den blinker! Den blinker! Ej, nu... Nu er vi i kontakt, nu er vi i kontakt. Er det her lærerindens gamle protokol, vi har fundet? Så få den til at blinke igen. Få den til at blinke igen. Der, den blinker igen. Okay. Okay, hvis det er lærerinden, der er her, så få den til at blinke en gang til. Hvis det er den gamle lærerinde, der er her, få den til at blinke. Det kan også være, der blinker den igen. Jeg synes, jeg kan høre noget hernede. Ej, det er fedt. Det er fedt. Der, igen. Kan vi læse noget af den? Prøv at se her. Der er sygt aktivitet her nu. Prøv lige, der igen. Så du det? Nej, jeg kigger ikke på det, så... Prøv lige, sluk lygten. Jeg skal. Og så kig, film på den der EMF-måler. Hvis det er lærerinden, der er til stede, så får den til at blinke en gang til, så er vi 100% sikre på, at vi er i kontakt med den lærerinde, der skal gå igen her på Ørnevejens skole. Kom så. Eller er det en af de børn, der står i protokollen her, der ikke kan forlade skolen? Den går helt bananas nu. Er det et barn, der ikke kan forlade skolen? Få den til at blink en gang til. Er det fordi, vi skal finde dit navn? Vi skal finde ud af, vi er nødt til at finde ud af nu, om det er et barn, eller om det er lærerinden. Ja, jeg læser navn op. Søren, Karl Ole, Torben, Ove, Jeppe, Erik, Magnus, Lene, Henrik, Christoffer, Jens,
Og jeg kalder jo klassen op nu. Vi må håbe, han siger sin tilstedeværelse. Poul Erik, Jørgen, Åge. Jeg tror, der står Bose. Jeg ved det ikke. Steffen. Fie. Der var et eller andet, der rørte ved mig der. Ej, for helvede, mand! Nej, der var et eller andet, der rørte mig i nakken. Fuck. Der var et eller andet, der rørte mig i nakken der. Hvad kom jeg til? Det ved jeg ikke. Fuck. Det var... Vi er jo nødt til at læse den her protokol færdig, Nicolai. Der var fucking noget, der rørte mig i nakken. Jeg har isnes koldt i nakken, vil jeg lige hilse at sige. Men jeg kom til Åge, tror jeg. Nej, Åse. Åse. Inger. Merete. Henny. Grete. Rita. Hvad var det? Shit, man. Hvad var det? Er der nogen hernede? Det, der orber helt sygt. Jeg kan ikke se det. Det er omkring dig. Ja. Fuck, jeg har kuldegysninger. Hvis der er nogen hernede, så lav den lyd igen. Lav den lyd en gang til. Ej, mand. Jeg bladrer siden endda. Rita. Tove. Der blinker den igen. Og der kom en lyd dernede fra. Hørte du ikke det, Nicolai? Jo. Og den blinker. Er det lærerinden? Så får den til at blinke igen. Er det lærerinden, så får den til at blinke en gang til. Der! Okay, det kan kun være den lærerinde. Det er ikke nogen børn. Det er lærerinden. Igen. Yes. Den er helt sikker. Jeg er helt ude af mig selv. Jeg er helt ud af mig selv lige nu. Det er nøjeren, det her. Det er fucking nøjeren. Det er sygt gode beviser, vi får lige nu. Har du den her EF-måler der? Ja. Er det din protokol? Hvis det er din protokol, så får den til at blink en gang til. Hvad er chancen for, hvis det er det? Altså. Jamen, der er jo ikke andet her. Altså, der ligger én protokol. Lige præcis. Og den er fra, hvornår var den var fra? 53, 54, 4B. Hvis du har undervist her på Ørnevejens skole fra 1953 til 54, så får den til at blink en gang til. Hvis du får den til at blink en gang til, skal vi nok lade dig få fred. Og så går vi igen. Vi skal bare have det sidste bevis på, at det er lærerinden, der er her. Kom så. Ja. Hvis du får den til at blink en sidste gang... Der var den! Okay, vi er næsten nødt til at gå så. Vi lover hende, vi vil gå, hvis hun får den til at blink igen. Få den til at blink en sidste gang, og så forlader vi dig. Okay, der. Ja. Mange tak for denne gang. Det har været rigtig hyggeligt. Vi vil godt lov til at sige tak for en god dag, lærerinde. Oh, shit, jeg får nogle kuldegysninger. Det gør jeg også. Og den bliver bare ved med at blinke. Ja, hvad gør vi med den her bog der? Skal vi bare lade den stå? Den lader vi ligge. Vi lader den ligge. Okay. Fuck. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud. Shit, mand. Det der, det var for sindssygt, Mikkel. Fuldstændig vanvittigt. Det er en af de længste kommunikationer, vi har haft. Det er det. Fuck, mand. Det var sygt, det her. Jamen, så glæder dig til, hvad du skal nu. Nu går vi ned. Ja. Hvad skal vi? Ja, jeg skal da have min gengæld fra sidste gang i den bunker. Nu er det min tur til at give dig tørt på. Vi går ind i pigernes omklædningsrum nu. Drengenes omklædningsrum. Pigernes omklædningsrum. Det her, det er pigernes omklædningsrum. Jeg vil gerne have, at du kommer herover, Mikkel. Du skal stille dig herinde. Jeg har lidt på fornemmelsen af, hvad der skal ske. Så ser vi det her. Idiot. Du er sådan lidt varmt. Oh. Helt ærligt. På en seriøs, prøv lige off record og alt muligt. Vi har lige været oppe på fucking loftet, og der er fucking kommunikation. Ja, det gider sgu ikke i et fucking... Nej, du skal bare få din hånd herinde endnu. Det er jo ikke i nærheden af, hvad jeg gjorde ved dig. Nej, men det er jo ikke min skyld, du ikke fandt på noget, der var mere uhyggeligt, vel? Åh, fuck for helvede, mand. Au. Ja.
Så er du spændt fast, Mikkel. Det er jo hernede hende der pigen, hun er. Lige præcis. Og vi er i pigernes omklædningsrum. Drengenes omklædningsrum, det er lige ovenpå. Der er så meget. Prøv at høre, mamma. Hvis du gerne vil fri, så ligger der en kniv her. Du har set nattevagten, har du ikke det? Fin brødkniv her. Den ligger jeg på gulvet her til dig. Kan du så hygge dig rigtig meget? Så skal jeg skære min tommelfinger af som i nattevagten, eller hvad? Jeg stiller IMF-måleren til dig her. Den her er vi så god. Jeg kan ikke nå den der. Nej, det kan du ikke. Så du kan heller ikke slukke for den. Prøv lige at høre, Nicolai. Hvis nu du vil over at slukke for den, så ligger der en kniv til dig der. Nicolai. Nu er jeg kommet op på den gang her, hvor mit gamle klasselokale det var. Og der er bare helt stille. Er der nogen hernede? Hvis der er nogen hernede, så prøv at lave en lyd. Fuck. Jeg ryster så meget. Alle de her døre. Rum, klasselokaler, de er så fucking nøjeren. Jeg skal lige på den anden side af den der glasdør. Åh, der fløj et eller andet der! I kunne også se det der. Det er lige herover, hvor mit gamle klasselokale det er. I kan også høre det på min stemme. Er der nogen her på skolen sammen med mig? Er der nogen her? Hvis der er nogen her, hvis der er et lille pigespøls, så få EMF-motoren til her og blink. Hvis du er til stede, lille pige, så er det nu, du har muligheden. Er du kommet galt et sted her? I baderummet? Den gamle skole. Hvad fanden der skulle være sket? Det er ikke til at falder, måske, og slår hovedet. Det er så skummelt at stå her og sidde her og ikke komme fri i sådan et fucking baderum, mand. Så giver han mig sådan en her. Hvad sker der? Jeg ved ikke, om I har set nattevagten, men det her område er, det minder alt for mig om den film. Jeg ved ikke, om I kan huske det her på filmen. Lille pige let på to, hun sagde bare, gør det noget, gør det noget. Lille pige let på to, hun sagde bare, gør det noget, gør det noget. Jeg tror, jeg kunne få den op over. Hvad er det? Sådan. Er der nogen? Er der nogen? Hvis der er nogen, så får EMF-måleren til at blink. Så får EMF-måleren til at blink. Nicolai? Ah, fuck, mand, det var Mikkel. Nicolai skriger. Du gav mig et kæmpe chok. Det er så pikke nøjeren hernede, Nicolai. Jeg kan, gider det godt. Kom ned af. Ej, så skulle du prøve at gå rundt op på de gange her. Det er fucking nøjeren. Men jeg synes lige, du skal have lov at sidde lidt længere. Prøv at se her. Herinde. Der er mit gamle klasselokale. Lad os lige prøve at gå herind. Er der nogen herinde? Jeg havde at gå i skole. Det var det værste i hele verden. Og det er lige så slemt at være tilbage igen. Er der nogen her sammen med mig?
Prøv at smække en dør, hvis der er nogen her. Jeg vil simpelthen lige prøve noget, fordi vi måtte ikke løbe på gangene, da jeg gik her. Så hvis nu for eksempel den der lærer, inden hun er her. Nu løber jeg på gangen. Så kom og stop mig. Smæk dørene. Tramp i gulvet. Sådan der. Pendulet. Nu skal det lige hænge stille. Hænge stille. Kan du få pendulet til at svinge noget mere? Kom, lille pige. Jeg ved, du kan. Kom så. Kom så. Det er som om, det tager op i fart. Ah! Er det dig, der gør det her? Ej, for helvede, det her fucking det rører. Okay, jeg må se, min hånd den er helt herude. Den hænger her. Prøv at se, hvordan det ryster. Er det dig, lille pige, der får det til at bevæge sig? Kom så, få det til at svinge. Jeg er sikker på, at det der, det svinger. På det kig. Der ligger en bold lige der. Jeg har lige noget, jeg vil prøve. Der ligger sådan en fin bold her. Den tror jeg lige, jeg vil prøve at lege lidt med. Hvis lærerinden er her, så har jeg tænkt mig nu at spille bold på gangen, som man ikke må. Spark til den. Spark den tilbage til mig. Spark bolden tilbage til mig. Jeg ved, vi ikke må spille bold her på gangen. Jeg ved, du ikke vil have det. Spark til bolden. Spark til den. Nu skal jeg lige prøve noget sjovt. Nu skal jeg være helt stille. Nicolai, er det dig? Hvis der er nogen derude! Jeg skal det her i lort af. Nicolai! Åh, for helvede! Mikkel, slap af, det er bare mig. For helvede, mand. Oplever du noget herinde? Hold kæft, jeg blev for skrækket. Hvorfor? Hvorfor? Du kom herind, mand, og du sagde ikke noget. Det gjorde jeg. Jeg sagde det. Det var mig. Jeg hørte sgu da knas og knirk og alt muligt. Jeg kaldte på dig, mand. Jamen, det er en stor skole. Åh, du er så nederen. Kan du godt få mig ud af det? Det gør så pisse ondt. Du har ikke brugt kniven endnu? Nej, jeg har sgu da ikke, mand. Så må jeg håbe, jeg kan finde nøglen. Freedom. Det gjorde en alder. Oplever du noget herinde? Det er lidt svært at snakke uden at have en dygtig... Yes. Det lyder som om, der var noget andet gymnastiksal. Det lyder som om, der var nogen, der gik derind. Er der nogen her? Er der nogen herinde i gymnastiksalen? Jeg synes, vi skal prøve med den der lærerinde igen. Jeg får lige en god idé. Ja. Prøv at komme med mig. Hvis du går helt ned i den anden ende. Ja. Du går ned i den anden ende. Jeg bliver stående her. Kan du huske, vi måtte ikke spille bold på gangen. Nu prøver vi at spille bold på gangen. Så prøver vi at se, om det kan provokere den lærerinde igen. Ja, det er meget fedt. Hvis lærerinden er til stede her på Ørnevejens skole, så går vi i gang med at spille bold her på gangen, fordi det ved jeg, vi ikke må. I havde, når vi gjorde det. Så Mikkel, vis mig dine bold skills. Smæk med døren, hvis du vil have, vi skal stoppe. Okay.
Smæk med døren, hvis vi skal stoppe. Kom nu! Lærerinden, vis du er her. Sidste chance. Stille. Der er mega stille. Skal vi sige, det var det for skolegangen. Jeg synes, jeg har været i skole længe nok nu. Ja. Oj. Er du sindssygt nogle gode beviser, vi fik dernede på Ørnevejen, hva'? Det luft der. Det var sygt. Om det spørger på Ørnevejens skole, er jeg faktisk ikke særlig meget i tvivl om efter den oplevelse op på loftet. Vi havde en lang kommunikation med den her lærerinde, som reagerede på de ting, vi sagde igennem hjemme på. Der var et eller andet, der rørte mig der. Ej, for helvede, mand! Nej, der var et eller andet, der rørte mig i nakken. Fuck. Det er fandme mærkeligt, at ligesom vi begynder at spørge efter, om det er den lærerinde, så begynder den bare at blinke i MF-måleren. De beviser, vi fik op på loftet, det synes jeg indikerer ret meget, at det spørger her på Ørnevejens skole. Altså, jeg tror, det er den længste kommunikation, vi nogensinde har haft med noget, hvor det er sådan kontinuerligt, vi kommunikerer. Nu glæder jeg mig til at komme hjem til sengen. Ja.